Hos Fuglebjerg Kisefabrik er bæredygtighed en central værdi. Vi ser det som vores ansvar at bidrage til en grønnere fremtid ved at minimere vores klimaaftryk og ved at integrere bæredygtige løsninger i vores produktion. For os der handler bæredygtighed om, at vi kan forene vores gode kvalitet med innovation og respekt for miljøet. Alle vores hvide standardkister er fremstillet i dansk genbrugsbånd og MDF, og det betyder, at vi ikke fælder et eneste træ for at producere de her kister. Et andet eksempel på innovation, det er vores nyeste kiste, der udleder 94% mindre CO2 end en traditionel kiste, da den er fremstillet af 80% færre træfiber og bevarer samme styrke. Og så har vi investeret i et solcelleanlæg, der dækker 21% af vores samlede energiforbrug. Helt generelt så har vi et fokus på en mere miljøansvarlig produktion, som understøtter vores mål om en grønnere fremtid. Vi er fuldt bevidste om, hvilke materialer vi anvender i vores kister ned til mindste detalje. Vi laver blandt andet polstringer af papir, hvilket er et hurtigere nedbrydeligt materiale end andre typer polstringer. Vi får selv fremstillet vores kistepynt i PLA, som er et biologisk nedbrydeligt materiale lavet af kartoffelstivelse. Og vi anvender miljøvenlig lim, og det betyder, at der er under 98 gram metal i en kiste. Vi har investeret i avanceret teknologi, som en malerrobot, der anvender 100% vandbaseret maling, og en 3D-printer, der trykker billeder og motiver direkte på kisten med miljøvenlig blæk. Hos Fuglebjerg Kisefabrik tænker vi ikke kun på i dag, men også de generationer, der kommer efter os. Vi ser det som vores ansvar at forene vores traditionelle håndværk med bæredygtige løsninger, der kan skabe en forskel for mennesker, miljø og fremtiden. Vi er en virksomhed, der ikke kun lever op til nutidens krav, men også skaber en arv, vi alle kan være stolte af.